du haft en god jul? Det er roligt. Det var i Jylland. Ja. Det var bare min... han har sådan en vogn på land. Okay. Det er sådan en brændeovn og bare sidde foran. Den har sådan et tv ude sådan i køkkenet. Og så 2 store lænestole, som man kan læne tilbage. Og så siddet til computeren, så det er samme skærm. Man Ja. Til point? Ja, det skal ikke. Hvad siger du? Så man kunne bare sidde der og zappe på tv'et, og så surfe lidt på nettet og zappe lidt mere. Dejligt. Det var den 24. og klokken var 5, og alle skulle komme klokken 6. Det skulle være 15 eller 15. Så det var bare blive hjemme alle sammen. Man havde det bare så hyggeligt. Jeg siger til min søster, bare kør alene ud til det der julemad. Så sover jeg bare. Det er jeg ikke lov til. Skib! Kør! Jeg ved det ikke. Ja, der ligger nogen der. Ny partner.